Godt kørt, Frederikke!
Flyer med næste gang! Flyer med næste gang! Kom så, Moskov! Fire!
Kom igen, Line!
Pia! Komm, sag aus, wa? Komm, Saline! Hvor er det? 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 Hvor er det?
Patrice, er det okay? Den er bare rød afløb. Kom igen. Hvor er der for hænderne?
Kom så, Line, du har den. Den har du, Line. Thank you.